Godmorgen og velkommen til vlog nummer 8. Det er fredag i dag, det er dagen inden racet. Det er lidt ligesom lille juleaften. Man ved bare, at i morgen, der skal der også bare knokles for gaverne. Men her til morgen, der tænker jeg, at jeg skal ud og løbe en lille tur. For ligesom at finde ud af, hvad det er, atleterne går igennem, hvor varmt det er og så videre. Og så egentlig også for at prøve min nye Newton løbesko her. De er helt nye, så det bliver egentlig bare en lille tur. Men lad os komme afsted. Hold nu kæft, det er varmt. Jeg tror, jeg har løbet 2 km eller sådan noget, og jeg har været ved at koge fuldstændig over. Det er virkelig godt, at det ikke er mig, der skal svømme 3,8 km, cykle 190, og så bagefter lige slutte af med en maraton i den her varme. Hold nu kæft. Det var sgu grusomt, det der. Øj, hvor er det godt, det ikke er mig, der skal lave den Ironman der. 4 km tror jeg det blev til, og jeg er allerede helt færdig. Selvom man lunder, så bliver man bare mega forpustet. Jeg tænker, at det er fordi det er så varmt, så blodet det skal hurtigt rundt i kroppen for at køle kroppen af. Så pulsen er bare helt vildt høj, selvom at man kun lige lunder afsted. Jeg har så meget respekt for dem, der skal lave en Ironman der på i morgen. Fordi det er noget helt andet. Det er ikke bare København. Det her, det er noget for sig selv. Nu skal jeg have noget at drikke. Ja tak. Hold nu kæft, det er sindssygt det her. Det havler bare af mig. Skal jeg virkelig have noget væske nu? Det er der en ting, der er helt sikkert. Fordi jeg tænker at være derude i 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 timer. Hold kæft, der skal bare noget indenbords. Så har jeg lige været i bad. Et dejligt iskoldt bad. Men selvom det var koldt, så havler sveden stadig af mig. Det kan være, at jeg kan blive kørt lidt ned på skulderen her. Jeg tænker, at jeg kører ned til Ceramic Speed lige at se, om der sker noget. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg tænker det ikke, men tager vi ned og kigger. Og om ikke andet, så skal Michelle tjekke sin cykel ind i dag. Det vil jeg også meget gerne fotografere. Så må ikke, at det hele godt lige kan lade sig gøre. Men nu smutter jeg i hvert fald afsted. Jeg bliver simpelthen lige nødt til at have noget mere vand. Lige gået fra Ceramic Speed, og der er desværre ikke noget vand i køleskabet, så du må købe lidt. Så kommer jeg op for at skal betale, og så har jeg skulle klemme min pung over i tasken over til Ceramic Speed. Og det må være varmen, der har stedet mig til hovedet. Jeg er kommet tilbage til Ceramic Speed nu og har fået lidt at drikke. Til dem af jer, som egentlig ikke ved, hvad Ceramic Speed er, så kan jeg lige forklare det. Ceramic Speed, det er keramiske kuglelejer til cykler. Og de laver alle mulige forskellige. De laver, jeg kan næsten lige vise jer. De laver button bracket, her hvor pedalerne sidder på. Det der, det røde, det er blandt andet det. Laver de cykelkæder. Den hedder UFO Chain, det er verdens hurtigste kæde. Der er sådan noget en coating på, som der gør, at der er mindre friktion i kæden. Så laver de pulleyhjul. Og de her, det er sådan en oversize pulleyhjul, som skulle være rigtig gode også. Og de laver lejer til at putte ind i hjulene, så hjulene også ruller bedre. Hvis der man spejser hele sin cykel op med Ceramic Speed, så kan man egentlig spare op til 14 watt. Så man kan egentlig sige, at man kan købe fart ved Ceramic Speed. Men der sker ikke det helt store lige nu. Men på vej hen, der så at nogen, der var ude at surfe, så tænker jeg, tag lige hen og se, om de stadig er i gang, og så se, om jeg kan skyde lidt billeder af dem, fordi lyset i dag, det er egentlig bedre end sidst jeg var ude og fotografere surfer. Bølgerne, de er ret store i dag. Jeg har ikke set dem så store, siden jeg kom. Så må ikke, at jeg får et par gode surfbilleder. Det håber jeg sgu. Nu går det amok.
købe sådan en lille hygge-session surfing, men det var vist det for i dag. Fik det lidt godt. Ligesom jeg kommer tilbage til Ceramic Speed, så kommer Oakley forbi, og de har simpelthen lige taget et par sportsbriller med, og et par frogskins, og nogle t-shirts. Der er lige en til hver. Det er fandme god stil. Så er jeg tilbage ved Michelle. Vi skal over have tjekket hendes cykel ind. Det skal vi have lidt billeder af. Jeg har lige fået VIP-pladsen her om bag i. Yes, det har vi. Michelle, du skal lige være med på bloggen. Nej, jeg har fortalt det. Ja, du... Det var godt nok crazy, det der bike igen. Det var ren Hollywood. Og så er de bare strenge. Hvis ikke man har det helt rigtige armbånd på, så kommer man ikke meget videre, end hvad I lige så. Men jeg skulle prøve. Så skal jeg lige have lidt at spise og redigere billeder fra bike check-in og sende afsted. Og så må man lige se, hvad der skal ske. Vi har lige gjort nogle last minute ændringer ved cyklerne. Det er ved at være tæt på nu. For kun lige, vi har en halv time til at tjekke cyklerne ind endnu. So much faster than I am. Yeah, don't stress about that. I can see that. Det gik meget godt med surfing her i dag. Jeg tænker, når nu lige jeg har muligheden, så vil jeg skyde solnedgangen. Og lige se, hvor langt jeg kan komme på vandet, uden at hele udstyret det bliver vådt. Fordi bølgerne, det kunne være ret sejt at få dem med i sådan en forgrunden bløder. Nu må vi se, om det kan lade sig gøre. Det var meget hyggeligt. Jeg mødte lige nogle amerikanere fra Ohio, som sagde, at der er et eller andet grønt lys, når solen går ned. Det fik jeg desværre ikke, men jeg skal prøve igen en af de andre dage. Lige blev inviteret til en eller anden fest, så nu skal vi lige over tjekke ind, og så vil jeg lige hjem og skifte tøj bagefter, fordi det er ikke rigtig lige festtøjet det her. Men nu ser vi, om vi kan komme ind. Ceramic Speed. Two drinks apiece. There you go. Thank you. 1, 2, and 3. 1, 2, and 3. Awesome. Great. Thank you. Okay. Det gik meget fint med at komme ind. Så skulle du åbenbart have spillet også. Så føler man sig lidt kendt. Men nok ikke fordi vi har noget at have det i. Men bare lige hurtigt ind. Vi fik også en eller anden medalje med at man har svømmet og cyklet og løbet 0 km. Fordi at der kommer ikke nogen atleter i aften. De skal race i morgen, så de ved godt, dem der er her, de skal ikke drikke. Eller det er i hvert fald ikke atleter. Men nu skal lige hjem og skifte tøj, og så hopper vi over til de andre gutter fra Ceramic Speed og drikker en par øl, tror jeg. Fik lige et hurtigt bad og fik skiftet tøj, og nu skal vi tilbage til gutterne. Og vi har fået et øl nu, og nu går vi egentlig tilbage til den fest der, hvor vi lige hopper ind og fik en medalje og blev fotograferet. Men nu er vi alle sammen samlet. You got one more? Og vi var lige derinde i en times tid, og lige bare fik en øl. Klokken er 8:15 nu, og jeg vil bare hjem og sove. Jeg er sgu træt, det har været en lang dag, jeg har været tidligere op i dag, og skal virkelig tidligere op i morgen. Jeg har lidt en fornemmelse af, hvad der egentlig venter mig. I og med, at jeg egentlig har skudt en del Ironmans før, men det her, det er jo så egentlig verdens største, og også muligvis verdens hårdeste, og der bliver virkelig varmt i morgen. Der skal blive varmere i morgen, end der egentlig var i dag. Så jeg skal hjem og sove.